Selvfølgelig findes den perfekte familie ikke. Men alligevel, når man ser på dem, så tænker man bare 12 i engelsk, 12 i mundtlig dansk. Bare tjek. Han er ret færd med en bold, faktisk. Der er krudt i rumpetten, som man siger. Hun har vist en PhD i et eller andet. Og så bager hun. Han er bare så sjov, altså faren. Virkelig sjov. Når man ser på, så tænker man bare, wow.